Jeg sidder lige og nyder min eftermiddagskaffe. Og så vil jeg høre, om du sidder et godt sted. Om du er i stand til at lære. Har du lyst til at lære noget lige nu? Fordi så vil jeg gerne fortælle dig om spontan hypnose og negativ spontan hypnose. Hvis du er i stand til at koncentrere dig og til at fordybe dig og være fuldt fokuseret, måske er det dagdrømmende, og du forsvinder i din egen drømmeverden nogle gange, så er det fordi, du er i en spontan hypnosetilstand. Og vi kommer alle sammen i en spontan hypnosetilstand hver dag. Nogle gør det rigtig mange gange, nogle gør det få gange, nogle gør det ikke så intenst, og nogle gør det mere intenst. Hvis det er sådan, at du er særlig sensitiv, så har du den her fantastiske evne til at gå ind i en spontan hypnosetilstand. Men når du er i en spontan hypnosetilstand, så betyder det også, at du er mere modtagelig over for alt mulig stimuli. På den måde, hvor der sker forvrængninger inde i dit sind. Forvrængninger, som sætter sig fast. Så nu tager jeg lige et sluk. Så hvis du nu bare lige forestiller dig, at du havde højdeskræk eller en helt anden form for fobi, så er den her fobi opstået ved, at du var i en spontan hypnosetilstand fra starten af, hvor du var fuldt fokuseret inde i dig selv, og så var der noget udefra, som gav dig en chok eller en overraskelse, som gjorde, at du dit ubevidste sind, altså der hvor du var inde i den spontane hypnosetilstand, har lavet en forvrængning, hvor det har sat sig fast som mønstre, vanemæssige mønstre inde i dit sind, og det har lavet dig til, at det er præcis den her følelse, du skal have af frygt, når det er, at du møder lignende situationer for at beskytte dig selv. Så det er det ubevidste sind, der er på spil. Og hvis man taler stress, og jeg ved ikke, om du har været stressramt før. Jeg har selv været stressramt, og jeg ved, hvor hårdt det kan være at komme tilbage på arbejdet. Og hvis det er, at du har været stressramt, så ved du sikkert også, hvor hårdt det er, og hvor svært det kan være, og måske kommer du aldrig til at komme tilbage på den måde, og til at yde det, som du kunne før. Måske er det ikke meningen, du skal komme tilbage og yde alt det, du skulle før, men det kan også være, at der er nogle ting, der kan rokeres ved, sådan at du kan mere, uden at blive stresset over små ting, men hvor du er mere i ro og balance med dig selv, når det er, at du kommer tilbage. For da du var stresset, dengang du peakede og var fuldt fokuseret, så var du så dyb spontan hypnose, at det blev til en negativ spontan hypnose, hvor du var meget mere modtagelig for alle de forvrængninger, der kunne komme. Det kunne være, at det var en høj lyd, som du så har koblet til det at være under pres, og den høje lyd tog en frygt med sig, eller en vrede, eller noget helt tredje. Det kan også være en tanke om, at din leder var vigtigere end dig. Så du var påvirket i en negativ spontan hypnosetilstand, så den der sætning, min leder er vigtigere end mig, den blev lavet til at være i det ubevidste sind og til at sidde fast. Og det er jo forfærdeligt at have det sådan. Det er jo ikke det fedeste i verden, og det vil være noget, som hele tiden påvirker fremadrettet. Og hver gang der er så noget med en leder, eller noget med en autoritet at gøre, så bliver man trigget i, jeg er forkert, jeg må ikke sige min mening, jeg skal føle frygt, eller vrede, eller angst, alle mulige tanker, der er koblet til det her mønster af, at din leder var vigtigere end dig. Også selvom det bare var i den situation, en enkelt situation, som måske er fuldstændig ligegyldig. Men fordi at du var i den negative hypnosetilstand, så er det noget, der sætter sig fast. Ved hypnoterapi, der går man ind og får dig ind i en hypnotisk tilstand og laver den her positive omkodning. Så forestil dig, at du har de her oplevelser, og så har jeg en saks, en mental saks, og når jeg siger saks, så er det fordi, at jeg arbejder med symbolik, fordi dit ubevidste sind arbejder med symbolik og billedsprog. Så forestil dig, at du har den der saks, og du kobler de her følelser, alle de her trigger, du oplevede i den situation, dem kobler du simpelthen fra.
Sådan at situationen og den oplevelse, du havde dengang, bare var en oplevelse. Den forsvinder ikke, men den er der stadig, men den har ikke alle de her følelser. Det betyder, at du har en ro. Du har en ro, så betyder, at du kan starte på en frisk. Og det er det fede ved hypnose. Det er, at man kan cutte de her tråde af mønstre, som du tidligere har haft, til at du kan starte på et frisk. Jeg håber, du er blevet lidt klogere. Ha' en rigtig dejlig dag, og jeg håber også, du får en kop varmt et eller andet at hygge dig med. Hej hej.